Og hovedspring. Øj, sådan der. Åh, vi ligger og svømmer rundt. Jeg synes, det er så fint der. Prøv at se. Vi kan svømme. Hej alle sammen og hjertelig velkommen til en ny video. I dag, der skal vi spille et custom map. Yeah. Det bliver rigtig, rigtig spændende, for vi skal spille et meget, meget sjovt custom map, som også er et meget populært custom map. Blandt andet fordi en anden YouTuber har optaget det. Måske ved jeg ikke, om I kender ham. Ham her, dude nær ham, der har det der hoved der, han hedder Popular... et eller andet, jeg kan sgu ikke huske det. Han hedder et eller andet populær... et eller andet, halløj, jeg kan ikke helt huske det. Det kan være, hvis jeg husker det i hvert fald, så smider jeg et link til ham ned i beskrivelsen. Men jeg tænkte, vi skulle holde en lille pause med vores Trollcraft-serie, eller det er bare for at lige prøve at lave noget andet materiale i den serie. Så bare lige for at lige uploade noget andet, og så så jeg det her map her, og tænker, det kunne da være meget sjovt at optage. Så det valgte jeg, og angående den Q&A, der kommer her snart, så ja, den skulle egentlig have været op om fredag, og den her video kommer ud om lørdagen, og som I kan se, så er den slet ikke kommet op endnu. Men det ender nok med, at den først kommer op søndag eller mandag. Jeg prøver at se, om jeg kan nå det søndag. Altså i morgen. Men det ender nok med at blive mandag, fordi ja, jeg støtter lidt i nogle problemer med, at jeg ikke har tid og sådan noget. Men jeg har fuld gang med at finde alle de gode spørgsmål og sådan noget. For der kommer virkelig mange, så altså, det er lige om at have tungen i munden, så jeg kan finde alle de rigtige. Men vi skal i gang med mappet, og lige inden, så er der by the way, ja, det er lavet dedikeret til ham den anden YouTuber der, men jeg tænker, at vi godt kunne spille det. Lad os lige gå ind og slå noget auto-jump fra, sådan der, og se her, der er sådan, til de der to YouTubers, der er nogle bøger og sådan noget, og der er en hintbog her, og jeg ved, at den er hintbog, det er til en pige, for hun er ikke særlig god til det her med custom maps, og forresten, det er sådan noget find the button og alt sådan noget halløj, hvor man skal finde sådan ting. Jeg er rimelig sikker på, at det meste det er knapper. Jeg ved ikke, hvad der ellers er. Og så er der ellers hintbogen her. Der står der, at hvis man åbner den, så kan man sådan finde hint. Så hvis der er et level ikke klar, så kan man altid gøre det. Lad os prøve at trykke start map. Let's go. Vi teleporterer et level 1 pad. Okay, og det er ham her, YouTuberen. Han hedder Pat. Så lad os se her. Er der noget parkour her? Jeg tror allerede, det er rimelig easy. Eller hvad? Kan vi spot key sådan en lille... Det var der. Kan vi gå igennem her? Nope, no, no, no. Så prøv at tjekke heroppe ved de her forskellige diamonds her. Hey, der er noget. Hey, jeg kan se, at man kan komme op her. Lad os lige parkour. Det er nok helt klart det her. Sådan der. Lad os komme op. Hey, that was easy. Det var det i hvert fald. Det var virkelig nemt. Hey, og så har vi en her pigen her, Jen. Og der er en gris. En lille gris, kom ud. Nej, vi skal ikke slå grisen. Og det er forresten 1,13. Så hvis der er vand og sådan noget. Og kan vi redde lamaen? Oh, nice lama. Vi har ikke sådan en sadel eller sådan noget. Men vi kan ind i sidde på den. Det er sgu da meget nice. Okay. Vi går indenfor. Lad os lige kigge i gulvet. Der er command block der. Okay. Lad os se. Er der noget dernede? Jeg kan se. Der er et rum. Jeg trykker. Nope. Prøv at se om jeg kan ramme et eller andet. Jeg synes, jeg ikke kan se noget. Hvad hvis jeg går herud? Kan jeg så ramme... Nope. Nå. Jo. Jeg kunne ellers forestille mig derfor, det er sådan et mørkt rum, som jeg ikke kunne forestille, der var et eller andet. Okay, det er hen i huset. Kan vi spotte en knap et eller andet sted? Jeg tror også, at det er herovre. Er der ikke her? Okay, det er lidt early, men lad os bare lige tjekke på det. Go inside Jens head and check one of the holes in the back. Okay. Så se, det er en del der hul her. Hvorfor kan vi ikke så komme ned? Kan vi smadre det der? Come on. Okay, skal vi prøve at cheat? Jeg har lige det, vi cheater. Sådan der. Okay, come on. Så lad os se game mode. Ja, yeah. Ej, det er smart, der er game mode. Game mode 1. Hvad står der? Yes. Det er selvfølgelig lidt pinligt, at vi blev nødt til at cheat lidt her i level 2 her, men ja, jeg blev nødt til at lige tjekke på YouTube, og det er selvfølgelig, at man hopper ned her, og så skal vi se, kan vi lige få en god vinkel. I kan se der, sådan der, så ramte vi knappen, let's go. Okay, jeg vil sige, i forhold til det level 2, så er det rimelig hardcore, så det her, det bliver meget sjovt. Level 3, cloud, okay, så er noget med skyer. Men jeg kunne forestille mig, at man her til at parkour hele vejen op for ingen verdens nytte. Så lad os tjekke herovre ved fiskene. Har vi her små fiskebasser? Hvad så? Kan man ind i sådan ligge sådan og svømme? Nej, der er ikke dybt nok. Se fisk. Vi kan ind i smadre de der fisk. Nej, det skal vi lade være med. Hvad står der her? Cloud food. Hvad står der? Eller mere.
Dish. Mm. Okay. Se, vi kan lige samle lidt brød ind. Hops, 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 hops. Sådan der. Ej, det er nok ikke lige meningen, at vi skal smadre det, men jeg kan godt lige have samlet lidt brød ind. Nej, er der svamp, du kan lige lægge der? Nope. Okay, det, jeg tror, vi skal parkour op. Ja, ja, så bliver vi nødt til. Men vi er jo heldigvis gode til parkour. Her står der cloud, det er sådan cloud perception. Okay, der er en sky på en sky. Lad os se, hvor... en var heroppe! Sådan, vi fandt den. Let's go. Okay, level 4, Candyland. Ej, hvad har vi her? Vi har en, hvad er det, en soft ice i sådan... Ja, der er en waffle eller sådan noget, nice. Hvad har vi her? Ej, det er en slikkepind og en slikkepind, og... Hvad er det for et stykke slik, det der? Er det chokolade? Er det sådan noget chokoladevandfald, det der, det skal forestille sig? Ja. Og så ved jeg ikke lige, hvad det er for et stykke slik, der hen over broen. Og så er der sådan en kage, selvfølgelig. Så her, jeg tror, den er hernede under broen. Kan det ikke passe? Nope, hvad står der her? Supposed to be an ice cream. Okay. Lad os se. Vi kravler over her. Hopper over her. Og vi kommer ind. Knappen der. Sådan der. Nice. Okay. Jeg vil sige, level 2, det var hardcore i forhold til der. Okay, lad os bare lige tjekke her udenfor. Altså, det er næsten der, hvor jeg vil gemme. Man vil aldrig gemme den ind i huset. Hvad mindre man gør det for let. Se noget i vandet. Nope. Kan vi nå den herfra? Nej. Okay. Jamen, så må den jo være inde i huset. Lad os se. Goddag. Noget i ovnene. Nej. Der er et lille hul her. Hvorfor der er det? Kan vi spotte en knap? Jeg har ikke Optifine på, for den nye station, der er ikke kommet det endnu. Så det er selvfølgelig lidt uheldigt. Vi har en lille have her. Ingenting her. Nå. Lad os prøve at gå ovenpå. Dun. Se den. Nej, det er bare lampen. Hvad skal jeg have ud? Skal jeg heller ikke noget? Hey, wait. Something forgot to flush. Ej, der er en, der glemt at skylle ud. Ad. Det gider vi ikke, vel? Se her. Jeg håber ikke, vi skal bruge alle de her levers til et eller andet bestemt, sådan lave en bestemt kode. Nevermind, den var der. Der var lige den, jeg længere mærkede, at det var bagved. Nå, lad os se her. Okay. Et piratskib er vi med nu. Hold da op. Øj, og det ser pænt ud, det her uld i den her update her. Nice. Hvad kan vi gøre her? Okay, vi kan åbne og lukke den. Lad os bare åbne den. Og der er et piratfisk, der er dernede. Ej, det ser egentlig meget søde. Det er nogle våbne, det kunne jeg næsten ikke se. Lad os prøve at hoppe ned. Og kiste. Hops. Og en masse skaldyr. Nice. Hvad er det for nogle, det er sådan nogle konkylier. Okay, jeg ved ikke, om det er meningen, man skal kunne få alt der. Eller det må det jo næsten. Jeg var faktisk ikke i. Vi fik en bog der. Skal vi lige prøve at tjekke? No. Treasure map. Hold. Her der kan vi se sådan de næste levels. Se, det er start. Og så level 1, 2, 3, 4, 5, 6. Er der kun 6 levels? Eller kan vi bare ikke se de andre endnu? Hvem ved? Lad os se her. Okay. Jeg tænker lige, vi tjekker lige op i toppen. Eller her på toppen af den her mast her. Og se om vi kan spotte knappen et eller andet sted. Nope. Okay. Så er der ikke andet end hoppe ned i vandet. Og hovedspring. Sådan der. Vi ligger og svømmer rundt. Jeg synes, det er så cool det her. Prøv at se. Vi kan svømme. Woo. Nice. Fisk. I skal lige flytte. Vi skal lige have noget luft. Sådan der. Jeg ser ikke. Der var en knap der på siden af skibet. Nice. De virkede lækkert. Jeg så op. Okay, der står dinner's ready. Maden er klar. Sådan der. Altså, de tager nogle cookies. Jeg håber ikke. Hvad står der? Honey Boo Boo. Ej, ham kender jeg ikke. Hvad så? Er du Honey Boo Boo? Hvad så, mister? Skal du lige nogle tæsk? Og så kan vi... vi giver ham nogle cookies. Det er synd for ham. Undskyld. Vil du også have et stykke guld? Nej. Okay, så beholder jeg mit guld. Det er også helt fint med mig. Lad os se, vi skal parkour på den her. Over her. Der. Sådan her. Den er allerede lige her, mand. Det er da for nemt. Let's go. Sådan der. Hvad står der? Popperfish. Og den, der kommer nogle mærkelige lyde. Water breathing. No. Okay. Lad os drikke sådan en her. Let's go. Popperfish. Okay, lad os prøve at svømme herover. Lad os komme ind. Jeg kan ikke trykke på nogen knapper. Jeg tror ikke, det er den.
Er det allesammen pufferfish, det her? Burde de ikke blive sådan mega angry? Kan de skade en? Nej. Nå, så er de egentlig bare lidt grimme at kigge på, og så ikke mere. Der er ender chests her. Ja, vi kan smide water breathing ind i dem, så vi ikke løber tør. Ja. Lille knap, hvor gemmer du dig? Jeg tror, det handler om, at de tjekker alle husene. Hvorfor har de ikke lavet sådan noget svampebob firkant tema? Altså, jeg tænkte lige sådan, det kunne lige ligne en ananas, men så igen. Så er den ikke så pæn. Nå, lad os prøve at komme ind i en fin hus her. Dum, dum, dum. Okay, jeg tror altså næsten det herover. Siden der var ligesom lavet et eller andet. Og prøv lige, kan vi lige komme ned og lægge? Burde vi så kunne... Jeg kan ikke se... Er der en knap derinde? Der er et skilt. Okay, lad os lige prøve at se. Kan jeg læse det herfra? Ej, der er alt for mørkt. Men er det overhovedet muligt? Jeg tror, jeg har en idé. Hvis vi dykker mega skarpt... vent. Jeg har en idé. Skal vi lige prøve at tjekke hernede under? No, okay, den var ikke der. Lad os lige prøve at dykke mega skarpt, og så... Nå. Vent op. Vi lader, vi cheater lige lidt. Lad os lige prøve at break den her. Vi cheater, folkens. I'm sorry. Det gør vi. Vi skal ikke game mode, men kan vi ikke lige ind ad døren? Kom. Sådan der. Nice. Og se, jeg kan ikke ramme nogen knap her, og jeg aner ikke, hvor det ellers skal være. Så vi tjekker her. Hvad level har vi i gang i nu? Candyland, Epic House, Omegant, Pirate, Renadine, Pufferfish. Okay, check behind the door of the blue house. Okay. Blue house behind the door. Hvad står der? Til bag døren. Ej! Okay. Wow, smart. Nej. Okay, ligesom når man åbner døren, så er man bag den. Ej, det er smart. Okay, lad os se her. Hvad er det for et level, det her? Hvad står der det? McDonald's? Så er vi på Foodies hjemmebane. Joke. Men lad os se her. Vi er på McDonald's. Og Multigene Room. Okay. Lad os se der. Okay, det er kun for... Okay, der kan vi slet ikke komme ind. En emerald. Okay, vent. Vi har faktisk de forskellige ting. Kom nu. Giv os noget mad. Jeg er sulten. Yes, ikke ud til, at der er nogen, der er på arbejde lige nu. Kan vi lige spotte, det er nogen knap her? Hvem er om bag noget af det her? Nogle borgerne? Nej, lader vi mærke til noget her? Nej, okay. Så lige prøve at tjekke ud, mens vi løber langs her. Ej, er den der? No, hvad var? Jeg blev dræbt. Var det det? Lad os se her. Hvor, have fun og sådan noget. Jo, det var åbenbart det, folkens. Jeg vil sige, det var sgu et okay map. Måske lidt hurtigt. Jeg havde håbet på, at det var lige på levels mere. Jeg vil sige, det er meget godt klaret. Altså, vi brugte den her bog 2 gange, eller hvad, til lige at tjekke, om det var rigtigt nok. Jeg håber, at I kunne lide den her video her. Smid et like og skriv en kommentar, hvad I synes om den. Og så vær klar til mit næste afsnit inden for Troll Wars. Det bliver mega vildt, og vi skal måske prank og alt muligt. Og Q&A og alt muligt. Det er virkelig fedt. Vi ses alle sammen. Hej hej.